Så, ja. Hvad er der? Åh, det var dejligt. Velkommen til en ny video. I den her video, der skal vi kigge lidt nærmere på UL-fiskeriet i den kolde tid. Og det gælder, hvad kan man sige, setupet, stang, hjul, liner. Men det gælder også endegrej. Hvad endegrej har vi chancer for at fange havrødder med, når kulden er sat ind, som den er nu? Vi er jo landet i en frostperiode igen. Og det kan jo selvfølgelig gøre fiskeriet svært, men der er nogle forholdsregler, vi kan tage, og vi kan nedskalere vores grej, så vores fiskeri kan blive en lille smule mere effektivt. Så det er nogle af de ting, vi skal gå igennem i den her video, og så skal vi se, om trods lidt svære forhold, at vi kan overlæske en fisk eller to. Så jeg håber, I vil se med. Det er godt nok en fredsfyldt morgen. Der er altså bare ikke nogen bedre måde at starte dagen på. Det er koldt. Ultrakoldt. Det er mega koldt. Men stille og klart og frisk i vejret. Det er fantastisk. Kom så, der var fisk efter. Den huggede lige så forsigtigt. Jeg kunne mærke lige så forsigtigt nyk. Jeg håber, den kom med på kameraet, den der. Derude. Der er fisk op derude også. Der er altså en steamer, tror jeg. Ja, den er der. Åh, det var dejligt. Det var dejligt. Nej! Den smuttede. Steder, hvor UL-fiskeriet her om vinteren efter havøret, det kommer til sin ret. Det er jo steder som her, hvor vi er nu. Det er de her lidt lavvandede vige, og fjorden kan også til tider være rigtig god. Men steder, hvor der er lidt mudderbund, og hvor saltindholdet ikke er så højt, som der er ude på yderkysterne. Når vi når ned på de her temperaturer, både i vandet og i luften her, som vi er ved nu, der begynder havørrederne, de har det ikke sådan rigtig godt. De får lidt problemer med deres saltbalance, med at udskille salt. Og det gør også, at de indtager altså ikke rigtig noget føde. Og så bliver de selv sagt nærmest umulige at fange. Og der er det, vi kommer ind med det her UL-grej. Det hører ikke hjemme på yderkysterne. Store, rå yderkyster, hvor du skal ud og fiske 5-10 km vand af på sådan en tur for at finde en fisk. Det er jo ikke der, det kommer til sin ret. Du kaster ikke særlig godt, og du spænder langsomt ind. Og det er ikke der, man skal bruge det. Det er sådan nogle steder som her. Steder, hvor faktisk du ved, fisken er. Jeg ved, nu kender jeg det sted her så godt, så jeg ved, der er fisk her på strække. De er et eller andet sted. Så jeg skal ikke ud og afsøge 5 eller 10 km vand for at finde dem. Så jeg ved, de er her tæt på mig et eller andet sted. Det der er, det er de der små vinduer, som jeg har talt om før. Men når vandstand og temperatur på en dag, at det ligesom ramler sammen i et vindue, hvor du er der. Og det hele det faktisk er perfekt. Det er varmest på dagen, og du har den vandstand, hvor du ved, at det er der, fiskene tager. Så er det, du sætter ind med det grej her, og det kan være særdeles effektivt. Og tit er det et kort vindue, at det hele det sker. Men der kan ske rigtig meget på kort tid ved det fiskeri med UL-udstyret. Hvis du fiskede sådan her med traditionel kystgrej, en 9-fod stang, stort hjul, tyk liner og kæmpe avn på 18, 20, 22 gram, jamen, jeg tror slet ikke, du vil have en chance for at fange noget på det her, fordi det vil skræmme mere, end det vil gøre godt. Men de her bitte små avn, du kan køre simpelthen så
ultra langsomt ind. Du kan nærmest parkere dem foran snuden på en let frysende havhad. Jamen der er nogle gange, når vi er i de vinduer der, og det hele det spiller sammen, jamen så tager de altså en gang imellem. Det vil de ikke gøre på de store, men det gør de på de små havn. Og derfor er det en rigtig god idé at prøve kræfter med det. Fordi det, du kan som sagt få noget rigtig sjovt fiskeri på det. Og det er altså bare mere effektivt end de der store havn der her i den kolde tid. Ikke på yderkysten selvfølgelig, men i de steder her, hvor vi fisker her. Selve grejet, det kigger vi på, når vi kommer på land. Både indgrej og liner og hjul og stang og så videre, så videre. Men et lille tip ekstra. Når du fisker de steder her, kan du finde et sted, hvor der er noget udløb af ferskvand. Det har I sikkert hørt masser af gange, men det er også vigtigt at få med, fordi det kan være det, der er tungen på vægtskålen på sådan en dag. Det kan være, at der er nogle gode ferskvandsudløb i nærheden af, hvor du fisker, og det kan ørerne altså rigtig godt lide. De er ikke så glade for det, det er meget saltholdigt, når det er koldt. Så jo mindre salt, der er i vandet, jo bedre har de det, og jo større chancer er der for succes. Man skal så lige huske, nu siger jeg udløb af ferskvand. Det skal selvfølgelig ikke, og det kan ikke understreges nok, det skal ikke være steder, hvor der er fredninger, så det skal man selvfølgelig tjekke op på. Men der er mange steder, hvor der er drænrør, der faktisk godt kan udlede en rimelig stor mængde til tider ferskvand. Og det er altså bestemt ikke dumt. Det kan være en lille bæk, der render ud inden for skoven, som der ikke er fredning på. Sådan nogle steder, det er godt at opsøge. Det kan godt give noget godt til fiskeriet. Så kom der en lille en her. En lille blank. Wow. Den er altså livlig, den her. Det er altså sjovt på det lette grej her. Selv sådan en lille fisk. Op med dig. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre fra jer derude, der ser med. Hvis der er nogen af jer, der her i vinter har været ude og prøve den type fiskeri med det lette udstyr, som jeg render og gør nu, det kunne jeg godt tænke mig lige at høre fra jer, hvordan det er gået, og hvad I synes om det, og nogle af jer, der påtænker at tage ud og prøve det her. Jeg kan på det kraftigste anbefale det, for det er så hammerende sjovt fiskeri. Men jeg kunne godt tænke mig at høre fra jer ned i kommentarfeltet. Jeres meninger om det, og jeres erfaring og oplevelser med det. Hvad er det, du roder med, Simon? Ej, det er godt nok tidligt at æde pølser. Ej, dig og dine pølser, Simon. Åh, gud, klokken er i gang 9, og du står bare gang i pølserne. Ej. Åh, sådan der. Nå, vi må videre. Pølse Frans. Så lykkes det. Der er egentlig nogenlunde samme kaliber. En lille hissig blankfisk. Sådan. Nå, men en lille grønlænder. Den var lige under målet, så nu vil jeg ikke hen og tage handsker af og så videre, så vi lukker den lige ud sådan her. Og væk går den. Sådan. Prøv at kigge lidt på setup'et til den type fiskeri her i den kolde tid. Så er det jo let grej, og det ligger lidt i kortene. UL, det står for Ultra Light.
Det hjul, jeg bruger til det her, det er et størrelse 1000 hjul. Linen, der er sat på, det er en 0,08 fletline. Vel og mærket, en fletline er en super god kvalitet, og det er ekstremt vigtigt, at den er rigtig. Altså, det virkelig er en god kvalitet line, fordi du kaster ikke særlig langt med UL-grej. Men en god kvalitet line, den kan gøre meget, den kan hjælpe dig rigtig godt på vej, så det er ikke et sted, man skal spare, synes jeg. Det er, jeg vælger altså at gå over line og fiske, hvad jeg synes er den bedste line på markedet til det her, og det er meget vigtigt. Stangen. Ja, den skal selvfølgelig kunne kaste med de her helt lette avn ned fra 2 gram og op til de her 4-5 gram, som vi går med i dag. Du kan jo få UL-blink helt ned fra 0,5 gram. Men det bruger jeg ikke. Det er simpelthen for let, fordi det kan du ikke kaste med. Så skal du hen og bruge mini bombarderfløjet og så videre for at kunne kaste dem ud. Og det er ikke noget, jeg har lyst til at rode med. Så det er mit fiskeri med UL-grej. Det starter fra 2,5 gram og op efter. Så stangen skal jo selvfølgelig være tilpasset det, du fisker med. Jeg vil sige, der er mange UL-stænger, der ligger på 0,5 til en 7-8 gram i kastevægt. Og det er nok det omkring, jeg vil anbefale. Du kan også få fra 2 gram og op til 10 gram osv. osv. Det er lidt en smagsag, men når vi fisker på den her lidt, hvad skal man sige, ekstreme måde i forhold til temperaturer i vand og vejr, så vil jeg gå så let som overhovedet muligt. Så jeg vil vælge en for eksempel på 0,5 til 7-8 gram. Det vil jeg til enhver tid tage. Men du kan også bruge større. Det er lidt en smagsag, men så let som muligt. Det synes jeg også er sjovest. Vinden har taget en lille smule til. Ikke fordi der er hård vind eller noget, men der er en lille smule vind, som vi også kan se på overfladen her. Og det gør altså, det var koldt i forvejen, men det gør altså også, at det bare føles endnu koldere. Altså lige nu ved jeg tro det her, det føles som om det er minus 5 eller 10 grader. Det er virkelig koldt at gå her. Og vi er på et eller andet plan, er vi, kan man sige. Vi balancerer på grænsen af, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Vandtemperaturen, den er altså kun lige over 2 grader. Lufttemperaturen, jeg ved ikke, om den er ved at lande på 1 grad plus, eller om den stadig er på 0. Det er i hvert fald koldt. Så vi er ved at være på det, man kan kalde, ja, nedergrænse, eller hvad, om man vil, for havørredfiskeriet. Selv sådan nogle steder her, selv med det der helt lette grej. Nu har vi allerede fanget, og det er sådan set ganske fint. Det er et eller andet sted. Er næsten mere, end man kan bede om, når det er så koldt, som det er nu. Så, men altså nu, vejret, det kommer sådan til at skifte lidt. Og nu her, når vi når over middag, så skulle solen bryde rigtig igennem. Og det håber jeg jo lidt, at det kan gøre noget magisk her på det her lave vand. At graden måske lige kan stige en halv til en hel grad. Det kan godt gøre, at det sætter endnu mere skub i fiskene, at de så lige pludselig vil indtage føde. Men altså, det her vi laver nu, det er også et, hvad kan man sige, et realistisk billede af, at vi fisker på grænsen lige nu. Det gør vi, og vi er ude i nogle ekstremer for, at det kan lykkes at fange fisk. Du kunne ikke gå her med et traditionelt kystgrej i et stort 18 eller 20 eller 22 grams blink. En ting er, at der ikke er så meget vand, men du vil simpelthen ikke fange noget på det. Det er for stort og for voldsomt og for skræmmende og ganske simpelt. Så der skal du ned. Når du er på grænserne her, der skal du bare ned i UL-grejet og med mikroblink og mikrogennemløber eller orm for eksempel. En lille Texas-rig med en guldorm. Det kan også være det, der lige kan vippe det over til, at du rent faktisk får fisk kontra en nultur. Så nu hænger vi i, selvom det er koldt, og så ser vi, hvad dagen bringer. Men hvad siger du, Simon? Er du ved at være klar på lidt varm mad og lidt varm kaffe? Jeg tror vi gør det. Vi går ind og får os lidt mad og noget og varmt at drikke og lige får lidt blodomløb i kroppen. Og så håber vi, at solen den når at komme helt igennem, så vi kan få
lige få varmet vandet lidt mere op her. Jeg tror det vil gøre noget godt. Vi skal i hvert fald lige noget mad. Det er et lille udvalg af noget af det, vi kunne finde på at fiske med sådan en dag som i dag på det her UL-grej. Vi har hægtet, fastmonteret mikroblink. De her de har en vægt fra, jeg tror den mindste er 2,6 gram og op til 3,8. Jeg vil foreslå, at man monterer dem direkte på fletlinen via en snaplås som den her. Så er det også nemt at skifte. Og der er ikke så meget, der forstyrrer. Der skal helst ikke være fluorocarbon, forfanger og så videre, springring og alt muligt. Det skal bare være enkelt og simpelt. Der skal helst ikke være noget, der, kan man sige, forstyrrer blinkets gang. Så sådan en snaplås her, det vil jeg anbefale til de her hægtede blink. Det er det nemmeste, og det er det, der forstyrrer mindst. Det der er med de her hægtede mikroblink, det er jo, at vi kan fiske dem ultra langsomt, fordi at de har en relativt lav vægt i forhold til deres bæreflade. Og det gør, at de svæver lige så fint igennem vandet. Du kan faktisk parkere dem direkte foran snuden på en havørred, og den skal nærmest bare åbne munden og tage den ind. Det kan være så dels effektivt her i den kolde tid. En anden ting, vi har, det er mikrogennemløbsblink, som vi også har fisket lidt med indtil videre i dag. Dem der, de ligger på, jeg mener, de er 4 gram. Og lige nu har vi en rød og sort på. Dem kan du også fiske rigtig langsomt. Og sådan en monoton lækker gang, det er altså bare effektivt. Igen her vil jeg anbefale ikke at bruge fluorocarbon til forfanget. Brug din fletline, fordi den kan godt have lidt overfladespænding, sådan en fluorocarbon der. Og med de her lette, det gælder både mikroblinkene, men også mikrogennemløberne. Det kan godt ødelægge lidt gangen og evnen til at få den ned i vandet. Fordi der kan være, som sagt, lidt overfladespænding på fluorocarbon, når de ikke vejer mere, end de gør her. Så brug direkte på fletlinen. Det vil jeg anbefale. Ja, så lykkes det. Ja, tak. Så lykkes det at få sådan en. Det var en falder. Godt tynd. Så den skal vi have hurtigt ud igen. Den har været op at gøre sin pligt, den her. Når du går og fisker sådan steder her, så vær forsigtig. Lad være tramp rundt, lad være larm, lad være støj for meget. Lusk forsigtigt rundt, fordi tit på sådan en strækning her, så har du fiskene tæt på. Og det er jo også derfor, at det er godt at fiske med det her lette grej, fordi du, som sagt, så kaster du ikke langt med det, men du kan kaste langt nok med det. Fordi du har fiskene tæt på dig rigtig tit, så lad være tramp for meget rundt. Vær stille og rolig, og så vær ops med dine sanser, kig på overfladen, fordi tit så afslører de sig selv. Det er rigtig sjovt. Det kan tit være noget rigtig sjovt visuelt fiskeri, det her. Så det er bare mere at skærpe sanserne, og så undersøge, lave lidt arbejde hjemmefra i forhold til de pladser, du udvælger at fiske på. Tjek, om der er ferskvandsudløb. Tag ud nogle gange og fisk på de pladser, så du lærer dem at kende. Lige pludselig, så har du ligesom sporet dig ind på, hvordan skal vandstanden være her, før jeg kan fiske optimalt. Hvad er det, der giver flest fisk? Og så er det begynder at blive sjovt, og det kan faktisk blive rigtig hammerende effektivt, når du kender en plads godt.
Så udforsken, nørd lidt med det, med at se, prøv måske, og det har jeg gjort i en periode, der skrev jeg ting ned. Hvornår er det, det var godt, hvornår var det skidt. Men det gør jeg ikke mere nu, fordi nu mange af de pladser, jeg fisker på, jamen, dem har jeg kendt i rigtig mange år, så det ligger på min ryggrad. Jeg ved, hvornår jeg skal tage ud. Men det er en god idé, hvis ikke det er noget, man er vant til at hvad kan man sige, excellere i, så en god ting, det er at skrive ting ned. Hvordan har det blæst? Hvordan har strømmen været? Hvad har temperaturerne været? Det kan være et meget godt værktøj til at lære en plads rigtig godt at kende. Ja. Ej, der var hugget. Kom så. Ja, der var den. Sådan. Den kom lige et par gange. Lækkert. Det var slutningen på den her tur. Det har været en meget kold tur, men vi har fået en god håndfuld fisk, så det har været det hele værd. Jeg håber, I har kunne bruge videoen her til noget. Og jeg ved, der er rigtig mange ting, vi ikke har nået at få med, fordi så vil videoen simpelthen blive for lang. Så det kan være, at vi laver en opfølger på et tidspunkt. Nu må vi se. Vi har rimelig mange videoer planlagt det næste stykke tid, så vi ser, hvornår vi kan lave en opfølger. Ellers så synes jeg, I skal smide en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle spørgsmål til nogle af tingene, og der er et eller andet, I vil vide, så skal jeg nok prøve at svare så hurtigt som muligt. Jeg lovede i sidste video, at når vi rundede 1000 abonnenter her på kanalen, så ville vi lave en giveaway. Og jeg kan se nu, at vi er kommet på den anden side af 1000, og det er jo en milepæl for kanalen. Så jeg vil opfordre jer til at holde øje med kanalen inden for de næste 14 dage cirka. Der kommer en lille video med en giveaway. Og jeg kan afsløre så meget, at den er koblet en lille smule sammen med den video her. Men den tager vi om en 14 dages tid, og jeg kan garantere for, at der kommer en fed giveaway. Så hold øje med kanalen, og det skal lige siges, at den giveaway, den er selvfølgelig kun for dem, der abonnerer på kanalen. Så hvis du ser det her, og du ikke abonnerer, så skynd dig lige ind og tryk på den røde firkant dernede og abonner på kanalen, så du også kan deltage i giveawayen. Når nu I har set videoen her, så vil vi blive rigtig glade for, hvis I lige smider et like derinde på den. Og eventuelt en kommentar, hvis I har spørgsmål til noget af det, der er i videoen. Som jeg nævnte, så er der rigtig meget, vi nok ikke har noget at få med. Fordi så vil videoen blive flere timer lang, og det går ikke rigtigt. Så det kan jo være på et tidspunkt, at der kommer en opfølger. Vi har rimelig mange videoer planlagt det næste stykke tid, så vi ser lige, hvordan det kommer til at forløbe. Men det kan godt være på et tidspunkt, der kommer en opfølger til den. Det ser vi på. Så tak for den gang, og vi ses i næste video.